vil mega gerne af med pigmentering, og jeg var hos lægen, og de kunne ikke rigtig gøre noget. Så jeg fik booket en konsultation hos Mata, snakkede om min hud, og min hud ser overraskende virkelig godt ud. Og jeg havde en virkelig, virkelig stærk barriere, valgte den her. Og vi kiggede lidt på hinanden, fordi den her koster over 600 kroner. Og hun var sådan, jamen, den giver rigtig godt, og den kan holde rigtig lang tid, hvis du bruger den, eller køber den store. Og jeg var sådan, der må findes alternativ. Imens jeg var inde i butikken, så fik jeg AI på nogle alternative ting, hvad jeg ellers skulle prøve for at styrke min hyperpigmentation. Men det hun anbefalede var jo at bruge vitamin A. Men efter at bruge AI for at finde alternativ, så kom jeg frem til den her for The Ordinary. Jeg elsker den her brand. Det skal jeg bare have. Så jeg fik bestilt den med det samme, imens jeg var i Mata, så den er tilbage. Men jeg fik købt den her. Men så var den, at det jo ikke en creme, som jeg bare kan smøre på. Så jeg skulle lige have et eller andet til at fjerne først, altså en ordentlig sæbe, og så en fugtighedscreme. For det var det første, vi snakkede om, at jeg åbenbart har rigtig tør hud. Og jeg har faktisk altid troet, at jeg havde meget olieret hud. Men det var det omvendte. Så jeg skulle faktisk ind og investere i en fugtighedscreme i stedet for. Fordi jeg bruger den for Nivea, og den bruger jeg så om morgenen. Og den er rigtig fed, og den er rigtig god til mig, synes jeg. Men jeg skal selvfølgelig også have en fugtighedscreme. Og så har jeg den her. Og så ser jeg det. Som jeg er faktisk rigtig glad for. Den er meget tynd i forhold til det, jeg plejer. Men jeg tror, det indhold er det vigtigste. Og så længe den giver fugt til min hud,